og velkommen til. Goddag, Josefine. Nå, ved du hvad, vi skal lige kigge herover. Og så tæller vi til tre, og så siger vi risengrød i vores. Er du klar? 1, 2, 3. Risengrød! Det var flot. Og så kommer der. Fordi så skal jeg jo spørge dig noget også. Har du taget noget med til mig i dag? Vi har glemt det. Har du har lavet det, ikke? Har du også glemt at lave den? Nej, du har lavet den. Men hvad har du så ønsket dig til? Er det en, det er en ny brandbil? Eller er det en ny politibil? Nej. Flyvendukker. Du ønsker dig nogle dukker, ikke? Og Lego. Og Lego. Skal det være, så skal det være Lego din Chargoen også. Eller skal det være Lego Friends? Det er bare alt Lego med slottet, tror jeg. Er det ikke det? Okay, det er også super sejt. Og du har ikke drillet nogen i dag, vel? Men vi havde en idé om at drille julemanden, er det ikke rigtigt? Var det ikke det? Er det mig, der har det? Det var Bebop, der havde det. Hvor var det nu, jeg sagde med hans skæg? Nej, det måtte jeg ikke. Jeg måtte ikke hive dig i skæget. For at se, om det var rigtigt. Du må gerne rykke ind. Kom. Prøv at se. Nu er du bare fat. Kan se, det er den rigtige julemand, Josefine. Skal de så ikke have ryg i ørerne? Hva? Jeg tror, Bebop skal have ryg i ørerne. Det var ikke så godt, det der. Au. Jeg lover, jeg gør det aldrig mere. Så skal jeg også have en high five. High five. Ah, det var flot. Tak for det. Det var en god dag. Jo, tak i lige måde. Ja. Og der står julemandens rensdyr. Og dem behøver jeg ikke at hive i skædet for at se, at de er ægte. De kan spise gulerødder og hø og det hele. Så meget, meget hyggeligt faktisk. Den ene den er 12 år, og den anden er et halvt år. Så han sagde, det var en lærling. Så ja, den gør det godt. Hvad er det i dag? 6. Den 6. december. Ja. Yeah. Og i morgen, der har Josefine fødselsdag. Ej, moster, hun er altså hurtig til at... Nej, det er Josefine. Hvor er det søde, mor. Se, det er smukste rent. De er også lidt søde, ja. Ja, de er. Morsomsløjf på os. Tak, mor. Det kunne jeg slet ikke gætte, hvad var. Hygge, hygge, hygge. Jeg synes, det var noget flyt. Noget. Tak, mor. Jeg tror, det var noget. Er du bare snysterin? Fordi jeg har brændt mit andre ned. Der er og den der er egentlig også fint, så løber. Så kan de ikke sådan lige tage fat i noget, fordi de er nede i glasset. Josefine, hun er totalt... Der er noget hår nede herovre. Er det det? Prøv at mærke. Det synes jeg. Så. Gør du det ikke? Okay. Du kan åbne over i dag. Du kan åbne over. Ja, ja, jeg åbner i bagdelen. En god stykke. Og moster. Nej. Hej. Og i morgen, der har du jo først sagt, så skal du åbne gaven. Du har jo fået tungene over Bieber. Hold det, kan vi se. Et julepræ. Gud, det var flot. Nej, hvor er den smuk. Hvad? Er den ikke flot? Det har jeg så ikke set, Bobbibber. Det er det heller ikke. Hvor er den sød, Tonja. Ja, det synes jeg også, den er. Nej. Det er godt nok et det meget fint. Jeg kan se, at jeg fik nogle gaver til mig, faktisk. Også. Ja. Og de er det.
køkkenskab i morgen. I morgen. Hvad er det den? Hvad dag så er det den 7. december? Ja. Og Josefine. Og Josefine er jo fødselsdag også. Og imens hun pakker hendes gaver op, så kan Tonja og jeg pakke vores kalenderpakke gaver op. Jeg tror, at det er en tallerken, der matcher min kop måske. Jeg ved det ikke, men det mærkes som en tallerken. Nå. Man ved aldrig. Jeg har pakket det ind i det her gavebånd. Der står i hvert fald H&M på, så langt ikke. Josefine, vi skal have en masse klistermærker på. Jeg er god. Jeg tror, det er rigtigt, det der. Se, det var det, mor. Og man kan se det på dette her. Ej, tak, mor. Den kan lige stå ovenpå. Ja, eller så kan man bare have den ved siden af som en kage-tallerken, stems under-tallerken. Det ser til lærken. Men det passer næsten til ikke. Ja, det gør det. Det er sådan en lille sød en. Ja. Den kan faktisk bruge den til at lægge smukker på. Ja, ja. Er den ikke sød? Ja. Den har også fået koppen i går. Ja. Var det derfor, du valgte den der? Nej, den stod der lige og kiggede på mig. Jeg havde ikke lagt nogen i sokken. Kan du også åbne den der? To sekunder. Det er det her af. Så er det min tur, min tur. En lille gave til Bebop. Må jeg vælge op, fordi du skal det næste gang? Det må du godt. Det er meget tæt på den her. Vi pakker bare gaver op. Man skulle tro, det var juleaften i dag. Det er jo helt vildt. Det er også fra H&M Home. Nej, en hårspænde. Nej. Nej. Hvad er det så? Det er pynt. Det er pynt, Josefine. Jeg troede, det var til håret, skat. Det tror jeg, nej, hvor er det sødt. Ej, hvor er det sødt. Sådan er det, bliver vi altså nødt til at finde en gren. Det er sådan et eller andet. Små velurstjerne. Ja, det er det. Ej, hvor er det sødt. Jeg tænkte også lige, det er skal du pakke hende ud? Det er ikke lige dig. Nej, det er det ikke. Men dem her, de er godt nok også søde. Mega. Tak skal du. Ej, altså var det meget.